en lille kort video i forhold til vægttab. Og det er egentlig mere den tankegang, man har omkring sundt og usundt, rigtigt og forkert. Fordi rigtig mange, der gerne vil i gang med vægttab, spiser alt for restriktivt. Det vil sige, nu må jeg ikke spise sukker i en måned, eller nu må jeg ikke spise kulhydrater, eller jeg spiser kun low fat, hard carbs, eller et eller andet sindssygt, hvor man er enormt restriktiv i, hvad man må spise, og hvornår man må spise. Og det er der ikke noget galt i. Problemet er bare, at mange kan ikke holde det i særlig lang tid, fordi det er så restriktivt, at du vender tilbage. Og nogle gange, når du så vender tilbage, så overspiser du, når du kommer tilbage i der, hvor du egentlig har givet op for dit vægttab. Så i stedet for at have den her tilgang til rigtigt og forkert, sundt og usundt, så prøv at tillade dig, at du også godt må spise de ting, du ved, du har lidt svært ved at styre en gang imellem. Fordi ved ikke at gøre det forbudt, men eventuelt tillade dig rent mentalt at sige, jeg må godt, hvis jeg har brug for det, spise det. Og nogle gange, så skal man måske bare spise en lille smule af det et par gange i løbet af ugen, for ligesom at få den der tilfredsstillelse dækket. Men det gør så også, at det er nemmere for dig så at ligge i kalorieunderskud i længere tid, fordi nu er det ikke så restriktivt rent mentalt, fordi du tillader dig, at du godt må spise nogle af de ting, som du føler er forbudt at spise. Så det er værd at prøve, specielt hvis du har kæmpet med et vægttab i lang tid, fordi mange gange er det sgu mere en mental ting, end det er det rent faktisk i, hvad du spiser, eller mængden af det, du spiser. Så en lille ting, jeg synes, du skal prøve at tænke over. Rigtig god dag.